Jeg hedder Flora, og jeg spiller Sille i Birthday Girl. Jeg hedder Trine, og jeg spiller Nana, som er mor til Sille i Birthday Girl. Kan man tage på dansebar med sin mor? Altså, det synes jeg faktisk ikke, man kan. Hvorfor? Jeg vil aldrig nogensinde tage ud med min mor. Det vil jeg simpelthen ikke. Nej. Undskyld. Altså, ja. Diskotek med sin mor, det kan godt være, det er måske ikke lige helt så sjovt, men sådan til fest. Ja, ja, det er måske noget andet. Privat. Hvis vi er til en familiefest, privat. Så er det da en helt anden. Det kommer selvfølgelig an på, hvad for en mor man har. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Må en mor følge med på sin datters SoMe-kanaler? Ja. Altså, jeg ville respektere, hvis min søn sagde, at det ville han ikke have, så ville jeg lade være med det. Hvis han siger, at han ikke vil have, at jeg følger med, så du må heller ikke følge med i min. Det må man godt. Det synes jeg også, man må. Ja. Man skal bare ikke komme med for mange kommentarer. Der er jeg meget enig. Ikke? Jeg gør det lidt en gang imellem. Jeg har sådan mest sådan noget med ild. Jeg synes, det er en god emoji. Den er sådan tre gange ild. Det bestemmer man selv. Det er jo, der synes jeg ikke rigtigt, hun har noget at skulle have sagt, faktisk. Altså, jeg synes også, man bestemmer, hvordan man selv skal klæde sig fuldstændig. Jeg synes godt, man kan inspirere hinanden til at gøre sig umage, hvis det er, at man ligesom siger, nå, men nu er du blevet inviteret ud, så nu kan vi godt klæde os fint på. Men hvad fint det er, det må være op til den enkelte. Ja, det er rigtigt. Det bestemmer man selv. Altså, der er vi lige ret enige med det. Ja, der er vi faktisk meget enige i børneopdragelse. Det er godt.